filmer. Det kan være, at vi skal lukke døren. Porno! Vi har fået vores første kommentar, som vi faktisk er rigtig glade for. Glade for? Vi har fået en kommentar fra en, der hedder Live Co. Og Ida sagde nok, da jeg vil her gang være gæstevært en dag, må jeg hjerte. She loves. Synes I burde lave en ulækker madder næste gang, siger det bare. Det er en udfordring. Så det er en udfordring, og det tager vi op med at lave en e-bong. Ja, vi laver en e-bong i dag, så laver vi ulækker madder næste gang måske. Vores næste video? Ja, det kan godt være. Måske. Vores næste video? Ja. Der laver vi ulækker madder. Det bliver så i morgen, den bliver også. Jeg går ind og se noget gay-porn. Den bedste pornsite, I kender, skriv noget i kommentaren. Det kunne være fedt. Ordentligt fedt. Ordentligt fedt, siger jeg til dig, spasser. Så gør det, når jeg siger det til dig. Lad os tale om e-cigaretter. Den skulle gerne poppe op på skærmen nu. Ja, okay. Sådan en e-cigaret, du køber den for normalt sådan 150 kroner eller sådan noget der. Så skal du fylde den op med væske. Det kan være alt muligt væske, jordbærvæske, colavæske og noget. Ja. Men det vi skulle blive træt af. Og jeg har selv købt sådan en her, og jeg var rigtig glad for den i 2 dage. Indtil jeg blev ved med at rykke på den i timerne og på lokummet og jeg ved ikke hvor. Det er meget simpelt, hvordan du laver en e-bong. You stick it in the hole like this until it clicks. And you press the button. Det er sådan en e-bong her. What the fuck? Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Ej, okay, den er on. Godt. Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me how to turn your love out. Shout it out, baby, just shout it out. Fuck. Sker der, mand? Det er jo mærkeligt, det her. Hvad skete der lige der? Det føler jeg sgu ikke, men det gik sgu amok. Jeg tror, jeg får den her op på den måde. Hvad fanden sker der lige her? Hovse. Nå, næsten. Kom du kæft. Åh. Ja, det var så det, Christoffer. Hvorfor ikke det ikke? Hvad fanden? Behold, for the mighty, beneath this mask, there is a greater power than the earth will expect.